Ribera del Duero. Der er vi på højsletten i Spanien. Vi er 1,5 times bilkørsel nord for Madrid cirka. Vi er i en 700-800 meters højde. Det er jo et område, som alle danskere forbinder med Peter Sisek, Pingus og alle hans berømte vine. Han har også gjort det godt. Han har gjort det fantastisk. Det er nogle fantastisk vin. Han blev etableret i 95. Ja. Her har vi en vingård, som er yngre, men som har nogle virkelig stærke var det kræfter 2000, bagved. de startede Astralis? De er grundlagt i 2000. Ja. Og manden bagved, især vinmageren, det er jo ham, der er interessant. Ja, man kan sige... Ja, og jeg synes jo et eller andet sted, jamen, men man kan jo ikke komme udenom den gode Garcia et eller andet sted. Altså, Alto er der rigtig mange, der kender, ikke mindst i Danmark. Det har været en glad vin i rigtig mange år, og hvis jeg siger Vega Sicilia, så er der nogle nørder, der bliver rigtig glade. Så er der også nogle nørder, ikke? Og det er klart, han har jo sat sit aftryk på det her hus, som jo i bund og grund, som du siger, for 2000, så gammelt er det heller ikke, men igen har jo adgang til nogle vinmarker, som er helt unikke, og nu starter vi med den almindelige Astralis, eller almindelig, det lyder måske lidt forkert, men det er deres Village Cuvée et eller andet sted i årgang 2020. Det er jo stadigvæk stokke, der er tusse gamle. Altså, men lad os snakke lidt. Altså, druen er Tempranillo. Det er jo 100% Tempranillo, som vi også kender fra Rioja. Men her får den lidt varmere klima. Den får lidt længere vækstsæson, fordi at vi har det her kontinentalt klima. Det giver en større intensitet i vinene. Og så er det de her næsten 100 år gamle vinstokke. Lige nøjagtigt. Hvordan tænker du 100 år gamle vinstokke? Hvad synes du, det giver til vinen? Jamen, jeg har alle dage haft sådan et referencepunkt, der hedder Chateauneuf, når vi taler gamle vinstokker og hvad det er, det giver. I bund og grund, men vi har også Pégot i vores sortiment, som jo laver fremragende vin fra Chateauneuf. Og jeg synes, det som man specielt hos Pégot kan fornemme, også når man går op i nogle af deres tungere cuvées, det er, at der kommer både en elegance og så en svag sødme i finishen, som bare gør, at selv lidt tunge vine faktisk bliver relativt lette at drikke. Og det er nøjagtigt det samme, jeg finder her. Og i bund og grund, synes jeg, hvis man kigger på farven, altså jo, den er da mørk, men den er jo ikke tæt mørk på nogen måde. Jeg kan faktisk godt lide din sammenligning med Chateauneuf. Det her med, at det er jo kraftige, fyldige vine, men alligevel med noget balance, selvom de også har den høje alkohol. De holder 15%. De holder fuldstændig. Det er ligesom Pégot i en fornuftig årgang. Lige nøjagtigt. Masser af duft, masser af intensitet, der vælter op af de her glas. Jeg synes, det er i min optik en fremragende næse, ikke mindst taget i betragtning af, det er jo ikke nogen dyrvin, det her. Den kan alle komme til. Ja. Og så kan man sige, at det er en 2020, den er allerede imødekommende, og du har også prøvet nogle Astralis med lidt alder på, og de bliver bare bedre og bedre. De har den tæthed liggende inde bagved, som gør, at de kan udvikle sig. Ja. Lige nu har de er lidt stramme, og kræver måske lige noget mad for at lukke op, men der er jo masser af frisk frugt inde bagved. Der er ingen tvivl om, du siger det. Det synes jeg også, det er et væsentligt element et eller andet sted. Tager man en 2020 i dag, så hjælp den lidt på vej. Ja, giv den lidt luft, giv den noget dekantering, og hvis du ikke har et vinskab, det er nogle store glas, eller så smid den udenfor og få den kølet en lille smule ned. Ja. Så er det jo godt, at vi står på vores lumre lager her. Ja, lige nøjagtigt. 14-15 grader, der har vi det godt. Nu går vi til Christina. Så skal jeg jo hælde den her ud, jo. Kan du ramme svanden? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Ja, det er jo storebroren eller storesøsteren, og man kan sige, nu talte vi lidt alder på vinstokkene herover. Det er jo selvfølgelig et blend, og der er nogle af dem, der er 50 år, der er nogle, der er 60 år, der er nogle, der er 70 op til 100. Den her, jamen det er jo kun stokke, der er 100 år gamle. Og det vil sige, de her karakteristika, som vi har i den almindelige Astralis, de bliver i bund og grund bare med at udtale det her. Ja. Og det vil sige, som du siger, der er masser af krop, og der er masser af farver og power, men her får du et lag ekstra på kompleksitet. Fadet kommer også til at spille mere ind. Det er helt tydeligt, der er lidt mere nye fade på den her, det er man ikke tvivl om. Nyt fad skaber jo ikke en vin i sig selv. Nyt fad fungerer jo kun, fordi der er koncentration i frugten til at balancere det. Og jeg synes, for mig viser Astralis også det her med, at det kan godt være, at Pingus er for nogen stadigvæk den nye dreng i klassen. Vega Sicilia er den gamle dreng i klassen. Men der kommer mange nye bodegaer frem, som kan rigtig meget, og som nyder godt af de her gamle vinstok, så de får vinene, som har intensiteten og den balance, som
også vores kunder jo rigtig godt kan lide derfra. Ingen tvivl om det, jeg synes, det du nævnte før, det er jeg meget enig i det et eller andet sted. Der er jo nogen, der har sådan lidt, man kan godt kalde det fadfobi et eller andet sted. Til. Men for meget fad ødelægger vinen. Nej, fordi som du fuldstændig rigtigt er inde på, jamen, du kan sige, jo bedre kvalitet af frugt, jo mere fad kan du give vinen. Ja. Og i bund og grund, de to vil jo bare i fællesskab løfte vinen, og det er jo lige nøjagtigt, hvad vi har i Christina her. Ja. Og så igen, som vi sådan lidt plejer at sige, jamen, mens vi måske venter lidt på, at Christina bliver helt klar, jamen, så drikker vi den almindelige Astralis. Ja. Herligt. Jamen, skål. Skål, tak.